Velkommen til billigeperler.dk. I dag skal vi lære at lave det essentielle, når man knytter armbånd. Det, der hedder en makramé-knude. Til det skal vi bruge et bræt. Her har jeg taget et muligt. Jeg har taget cirka en halv meter snor. Det, der hedder en metertråd. Og cirka 1,5 til 2 meter snor, som vi skal bruge til at knytte med. Derudover har jeg valgt 3 perler. Som jeg vil sætte ind på min snor undervejs. God fornøjelse. Før du går i gang med din makramé, er det vigtigt, at du beslutter dig for, om du gerne vil have perler ind i, eller om det skal være en ren tråd. I det her tilfælde har jeg valgt at sætte 3 sorte perler ind i mit armbånd. Derfor sætter jeg først 3 sorte perler på midtersnoren. Det er vigtigt, inden du starter, og finde ud af, om de perler, du har valgt, kan være på den midtertråd, du har valgt. Herefter spænder jeg midtersnoren ud mellem de 2 søm. Jeg slår 2 almindelige knuder. Det er vigtigt, at du sørger for, at du ikke binder dem så stramt, at du ikke kan få dem op igen. Samtidig skal snoren dog være spændt op mellem de 2 søm, så bliver det lettere at arbejde. Nu skal jeg så finde midten af min lange tråd. Midten skal ligge under midtertråden. Til at starte med kan det være nemmest at binde en lille knude, så skrider det ikke. Men det trin kan udlades, jo mere øvet man bliver. Når du skal lave en makramé, kan man se det som at lave et firtal. Du lægger din makramé-snor over her. Du tager altså den venstre side. Derefter tager du den højre side og lægger over. Men inden du kører den hen igen, så skal den under og op igennem hullet på den anden side. Her har vi den første makramé-knude. Det er vigtigt, at du husker, når du laver makramé, at du skifter side hver gang. Hvis du bliver ved med at lave det til den samme side, får du en snoet makramé. Det kan dog også være pænt. Vi laver firtallet, det spejlvendte firtal, til den anden side. Vi tager igen snoren og kører op over og ned og op igennem hullet. Igen skifter vi side. Firtal. Den modsatte snor over, men alligevel ned og op igennem hullet. Der opstår der igen en knude. Et godt trick til at huske, hvor man er kommet til, er, at der, hvor den altid er oppe, hvor den sidste lille lykke er oppe, det er den side, du skal starte til. Nu gælder det om at lave makramé-knuder hele vejen, indtil man ønsker, at perlen skal sidde. Nu har jeg knyttet så langt, som jeg gerne vil have, indtil min første perle skal på. Derefter tager jeg og fører min perle op til det, jeg har knyttet. Proceduren er den samme nu. Man laver firtallet og lægger den ned under her og op igennem. Så strammer man til. Og nu har man en makramé udenom sin perle.
Sådan fortsætter man, indtil man gerne vil have den næste perle på. Ja. Nu kører jeg min næste perle op. Man kan sætte så mange perler på, man vil. Man kan sætte dem med én mellemrum, eller med to mellemrum. Her har jeg valgt 2, 3, 4, 5, 6 mellemrum. Jeg knytter igen rundt om min perle. Man kan både lave det symmetrisk og asymmetrisk. Man vælger faktisk fuldstændig selv. Og så er det bare at fortsætte, til man gerne vil have den næste på. Nu skal vi så have vores sidste perle på. Proceduren er den samme, som de forrige gange. Nu skal jeg bare have lavet min sidste makramé, så er der ligevægt i armbåndet. Sådan. Nu skal jeg til at lukke armbåndet. Det her bliver en lille størrelse. Men nu kan I se, man tager først armbåndet af i enderne. Det kan være lidt vanskeligt, hvis man har bundet nogle stramme knuder. Men det burde kunne lade sig gøre. Det er vigtigt, når man binder armbåndet på, at man husker, at der skal være lidt tråd tilbage, så man kan lukke armbåndet med. Hvis det er svært at få op, kan det være, at man kan bruge nogle af de tænger, man har, eller et andet stykke værktøj til at få dem op. For eksempel vil man kunne bruge sådan en fladtang, en spidstang, til lige at hive den ud med. Det samme gør vi i den anden ende. Det letter arbejdsprocessen en lille smule. Normalt vil man måle sit armbånd, og dermed kunne se, hvor stor lukningen ville skulle være. Da dette armbånd ikke er til mig selv, vil jeg bare lukke det. Jeg starter med at klippe de to overskydende snore af, som jeg er færdig med at knytte med. Armbåndet lukker vi også med knytning. Hvis du har noget tilbage af den tråd, der sad herude, kan du bruge den. Men ellers skal du bruge omkring en halv meter til at lukke armbåndet med. Når du skal lukke armbåndet, er det en god idé, hvis du slår to søm i dit bræt ude i siden. Du tager dit armbånd og lægger det sammen og lægger det rundt. Det stykke, der kommer her, skal der knyttes på. Jeg slår en knude her, så det sidder stramt. Nu kan man enten lægge knyttebrættet ned og gøre det her,
eller man kan lade det stå, alt efter hvad der er nemmest. Så tager jeg min tråd og knytter med de her to som midtertråde, ligesom jeg gjorde før. Jeg starter med at finde midten af min tråd. Og binder en knude, hvis man synes, det er nemmest. Herefter knytter jeg makramé i den længde, jeg skal bruge for at lukke armbåndet. Fuldstændig ligesom vi gjorde det før, bare med de to snore som midtertråd. Husk at knytte rundt om begge tråde. Nu laver jeg min sidste makramé på min lås. Herefter kan jeg pille armbåndet af igen. Jeg starter med at klippe alt det overskydende tråd af. Og enten binde den her knude op, eller klippe den over. Det, der er vigtigt at huske på, er, at du skal bruge lidt af enderne. Nu har du, så at sige, et færdigt armbånd. Når du hiver i de to snore her, vil armbåndet lukke sig. Det her blev i det børnestørrelse, men teknikken er det samme. I dine to ender kan du sætte nogle små perler eller binde nogle knuder. Det er vigtigt, at du sørger for at sætte en eller anden form for stopper i enden, så når du hiver i armbåndet, at snoren ikke bare ryger med ud igennem. Her i enderne klipper jeg dem til. Og med en god lim, en 10 sekunders lim eller en anden god lim, limer jeg lige enderne her, så ikke de falder ud igen. Det samme gør jeg her i den anden ende af armbåndet. Det er vigtigt at klippe det pænt til, så man ikke kan se, at der er en ende. Så kan jeg lige vise, hvordan man vil lave en knude. Det vigtige er, at man tænker på, at personen, der skal have armbåndet på, skal kunne åbne og lukke det, så det kan komme ind over håndledet. Så binder jeg bare en knude for enden af snoren, eller for på midten af snoren, der hvor man har brug for at få knuden. Knuden kan også få lidt lim, så går den heller ikke op. Derefter klipper jeg af. Og jeg har mit armbånd. Knuderne stopper, så ikke det ryger videre igennem. Nu har jeg vist, hvordan man kan lave en makramé. Hvis du skulle få lyst til selv at gå i gang med det, kan alle de viste materialer og mange, mange flere købes på billigeperler.dk. Husk også, at vi har mange flere videoer, hvor du kan få inspiration til at lave en masse andre ting. God fornøjelse.